Hvad er det?
Ja, så er vi færdige med første afdeling af DM. Det er gået rigtig godt. Alle sektioner har været okay. Specielt sektionerne lige om bag ved os her, eller foran, de var godt bygget. Stor tak til Ole for at afholde det her arrangement. Det var kanon. Cyklen har bare kørt i dag. Der har været kameramænd, det har været brilliant. Men jeg endte med en første plads i elite. Min kammerat, han var her desværre ikke i dag. Han plejer at vinde, men det er sådan det jo. Vi har haft det sjovt alle sammen, så det er godt. Så har vi jo Erik. So long. Du har først bare spring.